Hvis vi lige skulle tegne, det burde jeg have gjort, ikke, i forrige video. Så vi er ved definitionsmængden. Vi kigger på det her eksempel. Vi har fundet ud af, at definitionsmængden det er fra 4 til uendelig. Hvad fanden betyder det for grafen? Jamen det betyder simpelthen, at hvis vi nu har x ud af her og y ud af her, det betyder simpelthen, at der er ikke nogen graf, når x er mindre end 4. Så vi kan godt hoppe ud til 4. 1, 2, det her det er 1, ikke? 2, 3, 4. Så betyder det, at grafen starter altså først her. Og så ser den i øvrigt, hvis man sætter 4 ind, så får man kvadratroden, altså 4 minus 4, det er 0, og kvadratroden af 0, det er 0. Så der er vi hernede, og så går grafen på en eller anden måde sådan der. Så her har jeg min f af x. Men det betyder simpelthen, at definitionsmængden, det er herudad. Det er definitionsmængden. Det er der, hvor der er en graf. Der er ikke nogen graf før det. Så i virkeligheden burde jeg ikke have tegnet det der med... Jeg burde have tegnet dem her med lyserød, ikke? Så der er ikke nogen punkter her. Sådan. Yes.